Jeg spurgte ind til Anders, om det var sandt, han var død 3 gange. Anders, han var født og opvokset på en vej, der hedder Pine Road ude i skovene. Og derfra gik han ind til Elk hver dag. Thank you.
Thank you.
Jamen, jeg vil fortælle historien om dengang, jeg fandt en mand, som var en meget god tid. Jeg var ung tømrer og havde taget arbejde op i en lille by langt nord herfra. Og jeg kan tydeligt huske, det var en mandag morgen, hvor min makker Jeppe og jeg vi mødtes som sædvanligt og tog vores lille ladbil ud til værkstedet. Og vi gjorde det sædvanlige, og mandagen der ryddede vi altid op på værkstederne og kørte affaldet over på dumpen, som jo egentlig bare er en losseplads, hvor man graver et stort hul i jorden og smider alle affaldet ned og dækker det til igen. Vi begyndte at lytte, og da vi kørte over broen på smeltevandshælden, så opdager Jeppe, som jo var langsynet, at der var en bil, der var en lille bil, der var kørt ned af børnenes kælkebakke, og der lå en mand på jorden udenfor, eller i isen. Og vi skynder os at køre derhen og løber op ad bakken. Vi tror, at ulykken lige er sket. Og så vender vi manden om, og så får vi et chok, fordi at hans øjne, de er sådan krakeleret lidt som knust glas. Han har to sådan røde hugtænder ud af munden, fordi han har slået munden, og det har blødt. Det er så frosset, fordi det var meget koldt den nat. Det frøs 38 grader. Og samtidig var hans skjorte stod sådan åben. Han var rigtig dårligt klædt på. Og så vi rev noget af hans maveskin af, da vi vendte ham om. Det var simpelthen frosset fast i isen. Vi var meget chokeret og forskrækket, og Jeppe sagde, at han er færdig, ham der, han er død. Vi skyndte os at ringe efter en lægeambulance, og derefter satte vi os ind i kaffestuen i vores håndværkerbarak, som vi lå lige ved siden af, for lige at sunde os lidt. Ambulancen kom ret hurtigt efter, og lægen undersøgte manden, og de kørte væk med ham. Og lægen kommer så ind til os i kaffestuen og skiller os ud, fordi vi havde prøvet hjælp til ham, og vi skulle med det samme undersøgt, om han var lændestiv, fordi så kunne det være, at man kunne redde ham. Det er egentlig ikke noget om, og vi blev ked af, at vi måske havde svigtet en, som kunne reddes. Senere der ringede lægen dog så efter nogle timer til os og undskyldte. De havde undersøgt ham og undersøgt sagen, og det viser sig, at det var en person, som det var den sidste aften, han skulle være i byen, så ville han rejse derfra, han ville holde. Og om aftenen før, og drukket temmelig meget alkohol. Alligevel var han kørt hjem i sin lille bil og kører op på sådan et plateau, hvor der er parkeringsplads. Man kommer til at køre for langt frem i sin brander der og rusher ned af børnenes kælkebakke, og bilen sætter sig fast. Og så går han ud af bilen og falder. Og på grund af den stærke kulde, dårlig påklædning og hans dårlige kondition, og hans meget høje alkoholprocent, så sagde lægen, der ville gå i 5-10 minutter, så ville han være bevidstløs, og kort efter ville han dø, så vi kunne ikke have gjort noget under alle omstændigheder. Det er en historie, jeg engang imellem tænker på, også selvom man sidder her i dag en sommerdag, og så tænker på, at dengang der var det altså 40 grader koldere end det, jeg sidder i nu. Så ja,